kun læse op. Så derfor så siger jeg, hej med jer. Endelig blev det fredag, og hvilken en af slagsen. Jeg ved, at rengøringspersonalet har skuret og skrubbet hele natten, fordi Hansemand og indfødte Honolulu-piger har dyrket hed elskov oppe i trommerummet. Hele gulvet er brækket op og skiftet, blot så vi kan være rene og pæne. Nå, sikke en smuk forsamling af sultne hanneballer og frodige anasiner. Jeg håber, I er lige så sultne som undertegnede. For jeg ved, at Trine har været i køkkenet hele dagen, kun for at tilfredsstille jeres umættelige ganer. Den store so er i ovnen, mens den spæde kalde svulmer på brædepanden. Hansemand har været i skoven og plukket tyttebær, grøn fluesvamp og mos til at tjekke det ældgamle tag. Alle muldyrene står og ser til. Selv den selvdøde aborre vågnede fra sit skalkeskjul. Alle vil have en bid af Hansemanns frokostkur. Selv den abnorme kaskelotval åbner sit vældige gab op, blot for at smage Hansemanns smudsegulbrune væsker. Nå, I er jo ikke kommet for at høre mig noget galt ud, så derfor vil jeg på kildens vegne sige tak, fordi I er med til at gøre dette en særlig aften. Og Oscar Wilde sagde engang, vi er alle i rendesten, men nogle af os kigger op mod stjernerne. Yeah.